Nicolas, nu har du prøvet at spille lidt Superliga, du har spillet U19, nu er det Youth League. Hvad glæder du dig allermest til ved kampen i dag? Jeg glæder mig bare til at komme i gang med den her turnering. Det er jo noget, vi har ventet på lige siden sommer, så det bliver utroligt fedt. Så forhåbentlig får man en masse tilskuere. Det kunne være prikken over i det med en sejr også. Nu skal vi spille mod et hold, som man ikke rigtig ved så meget om. Det er også deres første gang i Youth League. Hvordan forbereder man sig til en kamp, hvor man ved så lidt om modstanderen? Det er svært. Altså, jamen bare have fokus på sig selv, jo, har vi snakket meget om. Nu når vi ikke har rigtig kunne finde noget på dem. Så er fokus på, hvad vi skal gøre, og hvad vi skal gøre godt for ligesom at vinde den her kamp. Nu er du jo begyndt at træne lidt med op ved de voksne i gåseøjne. Er der noget, du kan tage med dig fra den erfaring, du har derfra til en kamp som i dag? Ja, det vil jeg sige. Altså, nu er det jo lidt mere kynisk op i Superligaen, så det kan jeg selvfølgelig tage med. Så hårdheden synes jeg også, nu når vi møder de her skold, så tror jeg godt, vi kan forvente, at de spiller rigtig hårdt. Og det er jo lidt alle Superligaen, som er lidt hårdere end U19. Så det tror jeg godt, jeg kan tage med og ligesom hjælpe mine holdkammerater med.